Jeg er blind! Så sig dog, der er en trappe. Nå, stand-up. Hvad er det for en genre? Hvad skal vi med det? Jeg har svarene. Det, der sker, er, at jeg optrådte for noget tid siden, fordi det er der mit arbejde, og jeg optræder en mandag. Det er først på ugen. Og så... Og du ligner en fra Ishøj, så jeg tænkte, så der var noget. Men... Slap nu, de andre gør det! Jeg optrådte! Og det, der sker, er, at der sidder en pige på forreste række, fordi jeg er af sex af magnet. Den står jeg lidt alene med, det er super, men jeg ved heller ikke, hvad der skulle ske, om I kommer op og suttede min pik. Jeg er ligeglad. Det er mit show. Og så optræder jeg 5 dage senere. Jeg optræder om fredagen. Det er ved at... Ja. Og det, der så sker, er, at hun så sidder på forreste række igen, fordi hun synes, min show har været så godt. Det er 5 dage senere. Hun har så sin kæreste med den her gang. Og jeg laver en joke, og hun siger så til sin kæreste, den sagde han sidst. 5 dage. Så laver jeg en joke til. Så siger hun, den sagde han også sidst. Eller hun sagde det knap så sexet, det var ikke, fortæl mig den joke igen. men 5 dage, hvad fanden regner hun med? Jeg kunne forstå, hvis det var med et års mellemrum, hun var inde og se mig. Men 5 dage? Man går heller ikke til en U2-koncert og står og råber, nø, beautiful day, den var også på pladen, find på noget nyt! Kom nu, Bono! Det er min fortolkning af Bono. Af that homo. Det rimede, ja. Nå, men det der... Jeg optrådte så på et andet tidspunkt, og det der sker er, at jeg simpelthen... der kommer en... Komikere, vi må ikke have en let dag på arbejde. Det må vi ikke have. Så havde I os. Og jeg havde haft en let dag på arbejde, fordi det eneste, jeg gerne ville, det var op og fortælle en lidt joke, og så op i baren med mig, fordi jeg skulle have en dejlig fadbamse. Ja, det skulle jeg have. Og så kommer der en fyr over til mig i baren, og han kommer sådan gående sådan... Altså, han trak meget på det. Han kommer sådan over til mig sådan... Jeg står og kigger på, om du krav, eller hvad? Hans ven landede ved siden af ham. Jætterne kommer. Kan I huske Valhalla i Tivoli, hva'? Kan I huske den? Ja. Det var verdens bedste forlystelse. Man byggede Odins borg ind i Tivoli. I dag kan man få sparrows. Men dengang... Der kunne man komme ind i Odins borg. Og så kom man ind, og så var der folk, der var klædt ud, og der var 2 store mekaniske ravne, som sagde, nu er vi i sikkerhed i Odins borg. Så stod man der, så var det godt, vi købte turpas, morfar. Ja, han var så fra Sønderjylland, så jeg var glad for at være i sikkerhed der. Men det, der sker, er, at der var også en engelsk oversættelse for, at turisterne kunne være med på den her. Så den engelske oversættelse, det var en fucking ligeglad båndoptager. Så når den sagde, nu er vi i sikkerhed i Odins borg, så sagde den engelske oversættelse, no, we're safe here, no, this castle. Jætterne kommer! Jætterne kommer! Løb! Oh my god, it's dead. Ja, kravmanden, han kommer op til mig i baren, og imens jeg har stået og viftet ham væk med noget sølvpapir. Han gik ikke. Nå. Men det, der så sker, det er, at han siger, synes du ikke, det var en let joke? Så siger jeg så, jo, hvad laver du så? Jamen, han var så skovhugger. Nå, okay. Bruger du motorsav på dit arbejde? Ja, det gjorde han da. Nå, synes du ikke, det er lidt... Synes du ikke, det er at springe over gaden og lave, så du har pæne tænder, så fælder den med dem, din idiot? Men vi må ikke have en let dag på arbejde. Nu siger jeg noget, som vi alle sammen har tænkt over. Men jeg er den eneste, der fucking tør at italesætte det i det her samfund. Men i Bilka? Jeg er en idiot, det ved jeg godt. Det er det eneste supermarked, hvor børn bliver væk. Det lyder som om, jeg har noget med det at gøre. Det har jeg ikke. Jeg står ikke nede i frugt og grønt. Psst, psst, ja.
op i vognen. Ja. Faren står lige ved siden af. Jeg kan godt høre dig, idiot. Nej, for jeg snakker i en frekvens, kun børn og fugle kan høre. Hvad laver du her? Jætterne kommer. Men jeg synes børn skulle efterlyse sig selv i Bilka. Det synes jeg kunne være helt vildt sjovt. Så man kunne høre, så kunne man gå og grine af det, og moren kunne tænke, det lyder hysterisk, jeg giver det et kvarter. Så man bare i Bilkas højtaler kunne høre, du, og vi bringer en efterlysning. Kan hentes informationen. Tusind tak, I var